Kommer noget af en rutsjebanetur den her kamp. Hvordan oplevede du den? Jamen, som de fleste andre, tror jeg, det var lidt op og ned, og det så egentlig meget godt ud, da vi var foran 2-1. Så skal vi holde noget længere, i hvert fald. Så giver vi dem et mål til 2-2, og så er det lidt svært. Hvad var den største forskel på holdene, som du ser det? Jamen altså, det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg synes, vi skaber næsten lige mange chancer. De er måske lidt bedre end os i spillet. Presser godt, og det skaber så også noget plads bagud for dem. Men så var de måske bedre til ikke at give for mange ting væk. Og selvfølgelig Bundesligaens fire bedste hold, det borger selvfølgelig også for kvalitet. Altså, hvor gode var de, som du ser? Ja, det er selvfølgelig et godt hold, men jeg synes også, vi gjorde det godt og skabte 6-7 chancer, så vi skal være utilfredse med, at vi gav dem for mange mål. Kunne I gøre noget anderledes? Ja, det kunne vi godt. Vi kunne skære lidt ned på personlige fejl. Både, jamen det er jo over hele linjen. Og der venter en returkamp. Hvordan ser du frem til den? Jeg glæder mig til at komme derned, og nu kan vi... Nu skal vi jo selvfølgelig gå efter chancen, men det ser svært ud. Nu må vi se, hvad der kommer til at ske. Hvordan skal I gå ind til den returkamp? Jamen, vi skal komme med rigtig meget energi, og nu kender vi dem lidt bedre. Så kan det være, at vi kan udnytte nogle af de samme svagheder, som vi så, de havde den her kamp.